Den største forskel, den er jo, at vi skal vinde hver gang. Det er det eneste, der tæller. Det forsøgte vi også i Superligaen. Men det er klart, at betydningen af at vinde fodboldkampe er endnu større nu. Specielt i forhold til de sidste halvår, hvor betydningen af at vinde fodboldkampe til sidst ikke var så stor, som den havde været tidligere på sæsonen. Og den er enorm nu. Hver gang vi får 3 point her, jamen det kan potentielt være de 3 point, der gør, at vi rykker op i Superligaen igen i sidste ende. Så det har en kæmpe betydning, og det er jo, kan man sige, det nulstilles jo efter hver weekend, fordi så skal vi vinde igen. Uanset hvor mange gange vi så har vundet, så er det eneste, der tæller næste weekend, det er at vinde. Hvorimod i Superligaen, jamen vandt vi 3 i træk, da, jamen, så er det fantastisk. Og så var der ikke nogen, der lå søvnløs over, hvis vi så tog til FCK og tabte en kamp derovre. Nu er vi favoritter hver gang, og det skal vi håndtere. Og det ligger et ekstra pres på rigtig mange her i klubben, som ikke har været vant til at spille for et hold, der skulle vinde hver gang. Så det er også en omvæltning og en udvikling, vi er inde i lige nu.